Basim er jo den der uskolede gadedreng, charmeur. Og sådan en fed, uspoleret, ærlig stemme. Alle surfer nettet både dag og nat. Aldrig er der blevet brugt så meget strøm. Så fedt. Kanon fedt tech. Prøv lige at høre det igen. Det fede ved at arbejde sammen med Remy og Thomas, det er jo nok, at de er så gode, og de er så professionelle. Og ja, de ved bare, hvad man skal, hvad man ikke skal. Så man kan surfe rigtigt på helt forkert tone. Ja, den skal bare sige, så man kan surfe rigtigt på. Så man kan surfe rigtigt på. Det er nogle hårde gutter, du ved. Der er nogle gange, hvor man lige synger lidt forkert, og så får man lige en over fingrene. Så man kan surfe... Nej, det er forkert. Prøv at synge det ikke på mange gange. Så man kan surfe rigtigt på. Super. Jeg synes, det fedeste er, at man kan genkende Basims stemme med det samme, når du hører tracket. Og det har fået sådan hans præg. Og det stiger. Du kan fandme synge halvtonen. Er det meget sejt? Ja, det er vildt sejt. Ja, lili. Habibi.